Så er vi ved Søsters Kolonihavehus, som ligger på Gammel Klausersbrovej, nummer 523, og på Lenesvej, nummer 3. Vi går ned og kigger på det. Og lige her fremme, derinde, der har vi huset. Der er en lille fin indgang her, i nummer 3 på Lenesvej. Vi vælger at gå ind igennem parkeringspladsen. Ja, her er man mulighed for at holde, uden at man generer nogen. Der er en lille flagstang med en vimpel på, og det andet flag, det ligger i skuffen derinde. Som I kan se, så har Karina valgt at kalde det for Sneglehuset. Stor lækker terrasse med sol stort set hele dagen, og aftensolen den er der også. Vi kan starte med at gå ind i huset og kigge. Der har vi til stuen. Nå, vi går ind. Der er der med at gå ind i udstuen, vinterhaven, om man vil. Vi har stadigvæk ikke fået ryddet ud, så I må lige bære over med det, der er. Vinduerne her, det er muligt, at man kan slå dem hele vejen op. Hvis I kigger på de der hængsler, så kan man tage vinduet herop. Og så sidder det simpelthen fast. Så er det et stort åbent rum. Tilfælde af, at der kommer en sauna-effekt om sommeren. Nå, vi går ind i stuen og kigger. Så det er stuen. Og vi er lige kommet ind i reklamerne, kan jeg høre. Det må I lige leve med. Dejlig stue. Rigtig, rigtig lys. Og det skal siges, at man har mulighed for at kunne bygge yderligere kvadratmeter på, hvis man ønsker det. Et forslag var, at man kunne åbne op her, lave en dør og bygge ud, så man har et ekstra værelse. Og så går vi ind i køkkenet. Dejligt køkken. Masser af plads, taget betragtning af, at det er en kolonihave. En lille kombiovn, køl og frys. Ja. Og køkkenet, vi kan lige tage den anden vej rundt, så jeg også kan se. Og så er der udgang til gårdhaven. Der har tidligere derude, som I kan se gennem vinduet, stået et anneks, som lige akkurat er blevet fjernet, fordi det har stået i mange år, og det trængte til at komme væk derfra. Så der har man mulighed for enten at bygge noget nyt, eller etablere en meget lækker have. Lige nu, så ligger der rester, ruiner derude, men jeg kan lige vise jer det alligevel. Det skal man ikke lade sig afskrække af. Vi går ud og kigger. Dejlig stor grund. Og vi tager lige og kigger på huset igen her. Der har været mange hyggelige aftener på terrassen med grill og musik. Og lige kigge ind til stuen. Ja. Så kommer vi til gårdhaven, som vi er i gang med at gøre lidt pænere og ryddeligt. Det har vi her. Stort område. Og her har huset stået, som I kan se. Det er blevet fjernet i weekenden, og vi fjerner resten i den kommende weekend. Hvis man har lyst, kan man vælge nogle træer, eller man kan lave en lille hyggelig bolig derinde.